Et råb runger som et tordenskrald, som sværslag og bølgebrus. Mod Rhinen! Mod Rhinen! Mod den tyske Rhin! Hvem vil være strømmens vogter? Du lytter til Mediano. Alle Medianos 75 EM-udsendelser præsenteres i samarbejde med Lego Danmark. Mit navn er Sebastian Stanbury. For første gang siden EM's åbningsdag er Marcus Califano, Thomas Pynt og jeg ikke til fodbold. Men vi vil ringe og tale om den store flods historie og kulturelle betydning. Vi besøger MSV Duisburg, og vi ser Tyskland nede på den lokale i Grosenbauen. Partnere på denne udsendelse er Snickers og BMW. Gør Snickers til din fodboldsnack denne sommer, det har vi gjort, og vi har gjort BMW til vores EM-køretøj. Book en prøvekørsel af vores BMW i5 Touring via link i show notes. Kan du holde til det, Thomas? Det er usædvanligt dejligt at sidde her. Skal vi lige starte med at beskrive dagens podcaststudie? Ja. Jamen, vi sidder på en strand. Ja. Og vi har en masse vand foran os, som kommer flydende forbi i forholdsvis stilfærdigt tempo, synes jeg, selvom der godt nok var et skilt om, at der var livsfar, hvis man begynder at forsøge at svømme over, fordi ude på midten, der er strømmen stærk. Jeg tror ikke, man skal svømme her. Måske ude, måske kan man godt lige dyppe tæerne, det har jeg faktisk lige gjort. Men ja, man skal ikke ud og svømme her. Nej, der var nogle hunde og nogle børn, der lige var ude og dyppe sig i det aller yderste. Ikke? Men ellers, det ser ud som om, der er rimelig knald på strømmen. Ja. Ja. Vi sidder simpelthen ved Rhinen. Det gør vi. Vi sidder ved Rhinen og optager. Endelig er vi kommet ned til den. Jeg synes, vi har valgt et godt sted. Vi sidder på en lille strand, som du siger. Vi sidder i vores Snickers havestol. Mm-hmm. Det kan godt være, der kommer lidt vind. Det kan godt være, der er lidt fuglefløjt. Det kan godt være, der kommer en motorbåd forbi på et tidspunkt. Det har der været. Der er en færge, der sejler derovre. Så der er lidt, det er lidt, vi er ude i virkeligheden i dag. Der er masser af hundelufter, der kommer forbi. Nogen lige da vi har plantet vores stole her ved stranden, så kom der to hunde, der skulle i vandet. Det skal de jo have lov til. Bestemt. Og så ligger der en restaurant sådan en halv kilometer væk herfra, hvor vi har parkeret oppe. Ja. Og en biergarten. Og i det hele taget bare det virker som om det er et rigtig hyggeligt område lige her på den her kilometer. Det er sådan et sted, hvor folk kommer ned og er og hænger ud. Der var to ud af tre i selskabet, som meget gerne vil ind på den der biergarten. Er det okay at sige? Jamen, det er okay. Altså, jeg er ikke blank for at sige, at jeg sagtens skal springe over en øl, mens de to andre er i, og så snart de ser et ølskilt, så skal de have en øl. Ja, så bliver vi ro i halsen. Altså, vi er jo også podcaster, vi skal jo Vi bliver nødt til at smøre stemmebåndene. Vi skal smøre stemmebåndene, ikke? Det er vigtigt. Vi skal ikke til fodbold i dag. Nej. Der er fodbold i aften. Mm-hmm. Der er faktisk også fodbold sådan... Ej, ikke tæt på. Der er fodbold ned i Frankfurt. Det er 2,5 timer væk. Det er kl. 21. Ja. Det synes vi ikke, vi skulle. Så i dag, så tager vi en rolig dag uden fodbold. I hvert fald live fodbold. Vi skal se fodbold i aften selvfølgelig. Men på trods af, at vi jo rigtig godt kan lide at tage til fodbold, så vil jeg bare sige, at det har været en dejlig dag indtil videre. Ja. Vi har fået en herlig frokost. Ja, det var helt enestående, og det var jo fordi, at var det nogen, der skrev det til os? Ja, det var der. Jeg tror, altså, jeg havde registreret det inden, fordi jeg jo ligesom, jeg var jo i den italienske VM-lejr i 2006, og var til nogle af de her pressemøder, som jo var så dramatiske, fordi det var så voldsomt det, som Italien oplevede i forbindelse med Calciopoli, og altså, hvad skulle der ske med alle Juventus-spillerne, når VM var slut, og der var deres gode ven, hvad så var det nu, han hed, som Pesotti, ja, som blev udnævnt til at blive sådan en form for administrerende direktør for Juventus, der var ved at falde fuldstændig fra hinanden, og efter to dage i jobbet, så kaster han sig ud af et vindue, og havde spillet på landshold med mange af dem, der var med til VM, og altså simpelthen bare sådan en højdramatisk historie, som jo ender lykkeligt rent landsholdsmæssigt, fordi at Italien jo ender med
at stå og løfte den, den måske den måske den smukkeste fodboldpokal af den mest alle. Betydningsfulde pokal. Det ja. Vil tyskerne jo give give os ret i. Ja. Det var jo det, vi konkluderede i går på det tyske fodboldmuseum i Dortmund. Og hvorfor snakker vi så om VM 2006? Det gør vi, fordi vi fik en mail fra Lars Nygaard, som kunne fortælle os, at der ligger et lille hotel, der hedder Landhaus Inn, lige i udkanten, Landhaus Milzer hedder det, lige i udkanten af Duisburg, og det var der, hvor italienerne boede under VM 2006. Ja. Og der skulle vi selvfølgelig spise frokost i dag. Det skulle vi ned og tjekke ud, hvad det var for et sted i hvert fald, og så måtte vi se, om restauranten var åben, og hvordan det så ud med det hele. Og det var jo lidt specielt, ikke? Fordi vi kører på autobahnen, og så skal vi dreje af. Nu kommer og Bohemia, et stort fragtskib i øvrigt. Sådan, ja. Ja, de der pramme, de er simpelthen for vanvittige. Ja, så altså, det er derfor, der er lidt larm i baggrunden. Det er jo sådan, man skal fragte varer, i stedet for de der store lastbiler ude på motorvejen. Ja. Så sæt dem på en flod og lad dem sejle frem og tilbage. Det er genialt. Men vi kommer kørende på autobahnen, drejer af og kan se, at hotellet ligger meget tæt på autobahnen. Vi kan også se køletårnene fra et atomkraftværk, som ligger sådan et par kilometer væk. Og da vi så kommer op til hotellet, så ligger der minsandt også en station. Ja. Så vi er sådan lidt, er det virkelig her, de var? Det virker meget, meget mærkeligt. Og så går vi ind på hotellet, og så er vi sådan, og det kan vi måske egentlig meget godt forstå, at de har været her. Ja, det var, altså dengang i 2006, der blev det jo blandt andet i de engelske medier, det her Landhaus Milzer, sammenlignet med der, hvor englænderne boede. De boede uden for Baden-Baden, den her kurby, den her spa-by. Englænderne boede på et luksushotel oppe i bjergene. Og der blev italienernes hotel, Landhaus Milzer, sammenlignet med det som noget andet. Ja. Fordi, netop fordi det lå ud til en motorvej, fordi det ikke var et luksushotel, fordi der var en station lige i nærheden. Det var mere simpelt, men det var hyggeligt. Ja, og restauranten var god. Vi gik ud, og det går ud fra, den var i 2006, det var den i hvert fald i dag. Vi gik ud og spiste en dejlig pasta. Det var en italiensk restaurant. Ja. Og med italienske tjenere og altså italiensk mad. Det var ikke sådan nogle tyskere, der forsøgte at lave italiensk mad. Nej. Det smagte som, vi kunne lige så godt have siddet i Milano eller Rom og spist den pastaret. Ja. Og fået den dobbelt espresso bagefter. Og tjenerne var italienske og sådan noget. Altså, og bruschettaen med en anchovs og... Som jeg straks hældte ud over det hele. Ja, det var... Nu må vi se, om det bliver selvmålet. Det har vi ikke helt besluttet endnu jo. Nej. Og vi gik selvfølgelig også op til receptionisten, og sådan, det kunne jo være sådan, at var der nogle sjove historier om dengang Italien, de boede her. Og han så sådan lidt opgivende ud, som om, at det ikke var første gang, der var nogen, der spurgte ham om det. Ja. Og så sagde han, ja, men det er chefen, der har styr på de historier. Ja. Og så må vi jo ligesom pakke sammen. Men chefen er jo faktisk også en sjov historie. Fordi når man kommer ind på hotellet, så er der en montre med fire medaljer. En guldmedalje, og et par sølvmedaljer, og en bronzemedalje. Og man er sådan lidt, okay, hvad er det? Og så går man over og læser på det. Og så er det simpelthen en olympisk guldmedalje, der ligger der i en monster. Det har intet at gøre med det italienske hold. Der ligger en italiensk vimpel nede i bunden af skabet. Men medaljerne handler om ejeren og hans venner. Der lå også en italiensk kasket. Ja. Faktisk man til den, som vores ven inde på Café Raffaello havde på. Ah, okay. Da Markus og jeg var derinde og se Tyrkiet spille på Georgien. Okay. Men altså hotel Landhaus. Mm. Altså, det her det er et hotel, det er et landligt hus, et landhus, en godsagtig bygning, hvad ved jeg. Hotel Landhaus Milzer. Og Milzer er manden, der ejer det. Han hedder Rolf Milzer, han er 72 år gammel, og han er en lille sportslegende i Vesttyskland. Han er vesttysk vægtløfter med østtyske rødder, og han vandt simpelthen OL-guld i Los Angeles i 1984 i den helt tunge vægtklasse, plus 100 kilo. Det er så også det OL, hvor alle de østeuropæiske lande vælger at boykotte. Fordi amerikanerne boykottede i 1980. Præcis. Så man tænker, okay, hvor svært har det så lige været? Men han vandt altså også VM i 78. Så han kunne godt løfte nogle vægte, ham gutten her. Og hans guldmedalje er simpelthen udstillet i det her skab, sammen med nogle af hans gamle venners OL-bedrifter, fortalte receptionisten også. Og Rolf Milzer blev sidenhen landstræner for de tyske vægtløftere, og var også præsident for det vesttyske vægtløfterforbund i en periode. Og så købte han så altså det her hotel uden for Duisburg. Og altså, det var jo et skønt sted at sidde der på terrassen og kigge ud over søen. Og ja, der lå sådan en lille dam med en masse svaner, der svømmede rundt. Det var meget, meget hyggeligt. Så... Og der var andre frokostgæster. Det er jo en søndag eftermiddag, så der var mange andre frokostgæster, der lige tænkte, at de skulle have søndagsfrokosten der. Blandt andet så var der et større selskab, hvor
en ung pige i selskabet gik ud og slog værmøller ude, ja, på græsplænen. Ja. Det var også ligesom bidrog til søndagsidylen, vil jeg sige. Bestemt. Og så er der så fodboldforbindelsen, som jo egentlig ikke opstår med det italienske landshold. Den opstår faktisk et par år tidligere, hvor der er Champions League-final i 2004 i Gelsenkirchen. Den her berømte finale mellem to små hold, Porto Monaco, José Mourinhos første store stjernestund. Med Kim Milton som dommer. Med Kim Milton som dommer. Og der boede fyrstefamilien fra Monaco. De boede simpelthen på Landhaus Milton. Mm. Så det synes jeg var meget skægt. Og så går der så et par år, og så vælger Italien så det her hotel som deres base. Og det kunne man jo godt se, altså da man kom til receptionen der, så hang der jo et billede af verdensmesterne over det her store receptionsskab, hvor man putter nøgler ind i. Og så stod VM-trofæet der også. Det var nok ikke det originale, men det stod der trods alt. Og når man så gik ned ad en af gangene, så var den bare beklædt med sådan nogle meget store billeder fra Italiens triumf, altså forskellige kampsituationer. Cannavaro, der laver et saksespark væk foran et angriber, og nogle forskellige billeder. Totti, der fejrer målet mod Australien med fingeren i munden, og holdt tommelfingeren i munden. Ja. Og sådan var der sådan en 12-14 billeder ned ad den gang der, for ligesom at signalere, jamen altså, det var her verdensmesterne boede. Så der synes vi nok også godt, at Medianos roadshow-hold kunne spise en EM-frokost. Ja, det synes vi passede til. Hvis jeg skal sige et kritikpunkt, så var det, at jeg manglede italienerne på hotellet derinde i udsmykningen. Der var kun billeder fra kampbilleder. Ja. Der manglede ligesom, du ved, italienerne ude på parkeringspladsen eller om i gårdhaven et billede af det. Bare et billede, det havde været fint. Men, ja. Men stadigvæk et rigtig dejligt sted og en god frokost. Og så siger du, der står en kopi af VM-trofæet i receptionen. Det rigtige VM-trofæ har også været på Landhaus Milzer. Fordi de spiller selvfølgelig finalen i Berlin på det olympiske stadion i Berlin. Det husker vi. Straffesparkskonkurrence, sejr over Frankrig. En skalle fra Zidane, så videre, så videre, så videre. Efterfølgende så tager italienerne bussen. Eller flyver, det ved jeg ikke. De kører i hvert fald i bus tilbage til Landhaus Milzer. Jeg ved ikke, om Gattuso havde glemt en kuffert eller sådan et eller andet. I hvert fald så kommer bussen kørende op, det findes der billeder af, kommer kørende op til Landhaus Milzer med VM-pokalen stående i forruden, og med fans rundt på begge sider af vejen, og med hotelpersonale stående klar til at tage imod. Så det VM-trofæet har simpelthen været, hvor vi spiser frokost i dag, og det har dem, der vandt trofæet også. Ja. Og som sagt, frokosten var rigtig god. Det var en dejlig pasta, jeg fik med trøffel og en smørsovs, og den ligger stadigvæk godt i maven. Og jeg kørte en Don Giovanni med sådan nogle beef slices og noget frisk spinat og nogle pastapenne og noget tomatsovs, og det var også bare. Og så kommer han ind, og så sætter han bare sådan en stor skål med frisk parmesanost også. Altså, og det var bare, ja. Det var dejligt. Ja, det virkede bare. Det var lige, hvad vi trængte til, vil jeg sige, efter et par dage, hvor vi måske ikke har været sådan de aller ypperste steder inden for det kulinariske. Nej, bestemt ikke. Selvom der selvfølgelig var nogen, der var på vinbar i går. Det var udmærket, men vinen var faktisk bedre end noget, hvis jeg skal være ærlig. Partner på den her udsendelse, det er BMW. Det er BMW'en, der har fragtet os her til Rhinen, og den skal også fragte os videre i Duisburg og omegn resten af dagen. Og partner på Roadshowet er også Snickers. Vi fik faktisk ikke dessert nede på den gode italienske restaurant på hotellet, fordi vi havde jo Snickers ude i bilen, så det var der slet ingen grund til at bruge penge på. Skal vi lige igen tage, hvor er det, vi sidder? Vi sidder ved Rhinen, og jeg vil gerne tale om Rhinen i dag. Ja, det synes jeg lyder dejligt. Det har vi jo teaset for længe siden, at vi skulle på et tidspunkt, så skulle vi have, nu bliver det en form for foredrag simpelthen om Rhinen. Og i dag var den oplagte mulighed, synes jeg. Nu sidder vi hernede på den her strand, og jeg har bare tæer og har været ude og soppe lidt og sådan noget. Rhinen. Har du et forhold til Rhinen? Nej, ikke rigtigt. Ikke rigtigt. Ja, altså, vi har jo en fælles kærlighed til floder, men Rhinen er ikke sådan en, jeg sådan har sådan det store forhold til, nej. Men jeg synes da, at det er en flot flod, når vi sidder her. Det kan man godt få, når man så sidder sådan her som en dag. Altså jeg vil sige, fra og med i dag har jeg et forhold til Rhinen. Ja. For det var her, jeg så har lavet podcast. Og det er første gang, vi har lavet podcast med en flod. I hvert fald for mit vedkommende. Ja, også for min. Det faktuelle først. Rhinen er en af de længste floder i Vest- og Centraleuropa. Den sondring er man ligesom nødt til at have med, fordi der ligger en del russiske floder, som er adskillige 100 km længere, end Rhinen er. Donau er den længste i Vest- og Centraleuropa. Rhinen begynder i Schweiz, løber gennem Liechtenstein, Østrig, Tyskland, Frankrig og slutter så i Holland, hvor den løber ud i Nordsøen efter cirka 1200 km løb. Det er der, af en eller anden grund, så har man ikke rigtig kunne blive enige om, hvor lang er Rhinen helt præcis.
Okay. Det er der stadigvæk sådan en lille smule uenighed om, altså hvor lang er Rhinen egentlig. Sjovt. Ja, det er, er det fordi man er uenig om udspringet, eller hvad, fordi man må... Nej, men jeg tror, hvad måler man med? Og så er der nogle kanaler, der er kunstige, og hvad med søerne, og hvordan måler man dem og sådan noget. Så nogen siger 1300, nogen siger 1200, men hollænderne, jeg mener det er det hollandske indenrigsministerium eller sådan noget, opgør den til, jeg tror tallet er 1236 km. Okay. Så vi siger 1200 km. Der står et fyrtårn i Holland, hvor Rhinen slutter, og der står faktisk et mindre kopi af det fyrtårn omtrent, hvor den begynder i Schweiz. 2.000 km over havets overflade. Jeg synes, jeg er en 2.000 meter. 2.000, ikke 2.000 km. 2.000 meter, trods alt. Ja. Ellers havde det været længere op, end selve Rhinen er. Og det synes jeg, det der med de to fyrtårne, er sådan en fin kobling og et bevis på, hvad Rhinen er. Fordi det er både bjerge i Schweiz, og det er kyst i Holland, og så binder det lande sammen. Og som vi kan se nu... Kommer der simpelthen et cruise-skib? Nu kommer der et cruise-skib forbi. Der har lige været en anden pram, der har transporteret gods. Så... er Rhinen både har været og er en utrolig vigtig som handelsvej. Rhinen har også spillet en rolle i diverse krige, for eksempel i 2. verdenskrig, fordi når sådan en flod skærer gennem Europa, så er det vanskeligt at komme over den med en hær. Og det var et problem for de allierede, da de ligesom skulle indtage Tyskland i 2. verdenskrig. Mange kender nok den klassiske krigsfilm Broen ved Arnhem. Har du set den? Kender du den? Nej, jeg kender godt filmen, men nej, jeg har ikke set, men jeg har været i Arnhem faktisk, og kørt over en bro. Ja. Så. Sean Connery, Michael Caine, Ryan O'Neill, Laurence Olivier, Gene Hackman, masser af andre legender, okay, der fra 70'erne. Ja. Ja. I den film, og i det virkelige slag, som inspirerede det Operation Market Garden, som jeg lige husker det, det slag var det kontrol over, med bro over Rhinen, som man forsøgte at sikre sig de allierede. Og det lykkedes jo faktisk ikke i første omgang. Det fejlede jo, okay. Operation Market Garden. Okay. Jamen, jeg er ikke den store anverdenskrigsekspert. Nej, men det giver jo god mening. Altså, det er også det, man altid hører, også, altså med, når der er krig, at det er de her brohoveder, som er så vigtige. Og vi har da en fantastisk bro lige dernede, en hængebro. Ja. Det må være nede ved Düsseldorf. Det tror jeg, det er. Vi kan se lidt ned ad floden herfra. A Bridge Too Far hedder den her film på engelsk, jo, så det siger jo også noget om, at man prøvede lige at tage en bro for meget, og derfor fejlede det her slag. Ja. Og hvorfor snakker vi så meget om Rhinen? Hvorfor insisterer jeg på et Rhinen foredrag? Det er jo, fordi Rhinen er min yndlingsflod. Ja. I det tilfælde, man har yndlingsfloder, det har jeg altså, så er Rhinen min klar yndlingsflod. Jeg har to yndlingsfloder. Ja, hvad er din? Det er jo fra de to år, jeg har boet i USA, hvor det ene sted jeg boede ved siden af Colorado-floden. Den store, grumsede Colorado-flod, og det andet sted, der boede jeg... Altså, når jeg skulle i skole, så gik jeg simpelthen over The Mississippi. Ja. Hver morgen. Og det var så helt op i Minnesota. Så det er jo der, hvor den er smal, og den er helt frisk og ren, og løber på sin lange vej ned for at mudre ud nede ved New Orleans. Mississippi er så grumset, at fiskene kommer op til overfladen for at nys. Det sagde Mark Twain engang. Ja. Så, men nu har jeg tror måske, at jeg får en tredje favorit. Nu er der en top 3. Ja, det tror jeg. Rhinen er min yndlingsflod, for det første, fordi den er flot. Jeg nævnte for nylig en ferietur, jeg havde været på med min kæreste Ida, hvor vi tog hjem fra Liechtenstein og Schweiz i 2022. Det var der, hvor vi var på FIFA-museum i stedet for at tage i kirke. Og der var vi med en lang togtur med bumletog hjem op gennem Tyskland. Og der var et langt stræk op ad Rhinen. Og hvert femte minut, så tog jeg et nyt billede. Fordi så var der en ny landsby, eller en ny skovlund, eller en ny vinmark, eller et nyt slot, man lige kunne tage et flot billede af. Men det blev jo ikke flotte billeder, fordi ingen billeder, jeg kunne tage med min iPhone, kunne leve op til, hvordan der så ud i virkeligheden, når man tager toget langs den der, langs Rhinen. Nej, det er rigtigt. Og nu har vi jo så Markus med på billedet her i dag, så jeg tænker, at der kommer på billeder ud, der kan vise, hvor smuk Rhinen er. Og så kan man så sidde og undre sig over, hvordan har de fået BMW'en op på taget af den pram der? Det virker enormt bøvlet. Ja, det må man sige. Hvorfor skal den holde der? Nå, undskyld. Det gør ikke noget. Tilbage til Rhinen. Jeg læste for nogle måneder siden Jan Guillous, Den Demokratiske Terrorist. Det er den anden bog i Jan Guillous serie om Carl Hamilton. Og i den her bog, der er han i Vesttyskland. Og der tager han toget langs Rhinen. Og Carl Hamilton, han oplevede Rhinen således. Da han endelig rejste sig og gik tilbage til imod sin coupé, opdagede han, at der på den anden side af toget, som han hidtil ikke havde skænket nogen opmærksomhed, oprullede sig et eventyrligt sceneri. Rhindalen. Det var december. Det var overskyet. Jorden var sort og brun, og vinstokkene,
eller rettere de stativer, de støttede sig til, tegnede sig som en lang række af hvide kors på en krigskirkegård. Himlen var grå, flodvandet var brunt, skovenes træer havde tabt alt løvet og ravet op som rene gråbrune strukturer. Det kunne egentlig have været et dystert billede. Men toget passerede hele tiden små tyske byer, der lignede farveglade produkter fra Märklin, og som mindede ham om hans barndom. Det måtte være her, disse modelhuse til de elektriske tog kom fra. Ændrede man i sin fantasi vinterfarverne til sommerfarver, så passerede man igennem et af Europas smukkeste landskaber. Der var mindre end 3 minutter imellem rigenborgene, og hver eneste af dem lignede noget fra et rigtigt eventyr med ridder og drager og indesmadrede jomfruer. Man kunne måske godt undre sig over, at de lå så tæt. Engang var borge noget med adel og indbyrdes fejder, og det virkede i det perspektiv underligt, at der ikke var længere imellem dem. Det kan man godt forstå, hvorfor det har været en god togtur for Carl Hamilton, ikke? Jo, for Søren, og meget billedrigt beskrevet, og også, vi sidder jo her i det, han drømmer om at sidde i. Altså, vi sidder jo her i et grønt sommerlandskab med det, som jeg vil kalde Poul Anker Bech skyer på himlen, hvis der er nogen, der kender den nordiske maler, med de her hvide cumulus skyer. Og ja, det kan jeg godt forstå, at Carl Hamilton kunne have drømt om at se. Men altså, det er jo igen, altså, et hvert landskab er jo fascinerende, hvis man ligesom har blik for skønheden i det, og det her, det er ikke svært at se skønheden i. Nej, og specielt ikke, når man kan sidde i bartager på en sommerdag, og der er EM i fodbold. Nej, det er rigtigt. Jan Guillou, han er selvfølgelig ikke den eneste, der har skrevet om Rhinen. Det har været populært at skrive og portrættere Rhinen for kunstnere i forskellige genrer op gennem århundreder. De tyske romantikere elskede Rhinen, fordi under romantikken, der var der en industrialisering i gang. Og man kan sige meget om industrialiseringen og de goder, den førte med samfundet, men det var ikke en æstetisk smuk proces, de fabrikker og byer, der skød op på det tidspunkt. Men Rhinen repræsenterede et andet Tyskland. Lord Byron skrev om Rhinen i rejsedigtet Childe Harold's Pilgrimage, så Rhinen blev også populær i Storbritannien. William Turner har malet Rhinen. Klippen Lorelei, som ligger nogle kilometer, en del, 100, jeg tror 160 kilometer eller sådan noget, syd for hvor vi er nu, har været genstand for myter og fortællinger de sidste 1000 år. Jeg har siden togturen i 2022 haft The Myth of the Rhine, skrevet af XB Saint-Tien, liggende som faneblad på min telefonbrowser. Og det er lidt åndssvagt, men den ligger der i 2 år. Shit. En bog på adskillige 100 sider, og jeg har ikke læst den nu overhovedet, men det er den der tur til op gennem langs Rhinen der i 2022, inspirerede mig bare til, jeg må læse, hvad er der skrevet af savn og myter om det her sted. Og en dag så kommer jeg så måske til rent faktisk at få læst den der bog. Det er en bog fra, jeg tror den er fra 1861 eller sådan noget, skrevet af en fransk mand. Okay. Die Wacht am Rhein, skrevet af Max Schneckenburger, var nær blevet tysk nationalmelodi. Det var den, jeg citerede op i indledningen. Og Friedrich Schlegel skrev i 1803, minder om, hvad Tyskland var, engang var, og hvad det kunne blive til i fremtiden, fremkaldes intet sted så tydeligt som på Rhinen. Det var igen det der med romantikken. Det her, det er det ægte Tyskland for romantikerne. Mit yndlingsværk, der, hvis ikke omhandler Rhinen, så tager udgangspunkt i Rhinen, er Nibelungens Ring. Har du noget som helst forhold til den, eller til en anden opera? Nej, jeg er skidt kørende på opera. Det må jeg bare sige. Der er jeg ikke kommet til endnu. Jeg ved ikke om... Jeg kan godt se, at det kan noget, men har ikke ligesom fået dyrket det endnu på den måde. Jeg har heller ikke. Det har jeg heller ikke gjort særlig meget. Jeg har set én opera i mit liv. Ja. Det var den, der hedder Spardame, tror jeg, i Bolshoi-teatret i Rusland. Åh, det er rigtigt. Jeg er til VM i 18. VM i 2018, hvor jeg havde, ligesom i dag, havde en fri aften, og så tænkte jeg, så skulle jeg i teatret. Ja. Og så i Bolshoi-teatret, og så se opera. Jeg købte en billet til en 10'er. Man kunne købe til nogle 1000 kroner, og så en billet til en 10'er. Og jeg købte til en 10'er og stod op øverst oppe. Ja. Men der var faktisk, hvis vi skal tage et sidespring til opera, jeg synes, der var mange dele i det. For det første så er der et plot, som man ligesom kan følge med i. Så der er en historie, der bliver fortalt. Musikken er også værd at lytte til. Og så er der det atletiske i det, den sportslige præstation. Netop, at man lytter til sangerne og hører ting, at man kan det med sin krop. Ja. Ligesom hvis du ser en længdespring, eller en eller anden fodboldspiller til EM i fodbold, hvor man også kan blive fascineret af, hvad man kan med den menneskelige krop, ikke? Jo, bestemt. Det var egentlig et tidsspring. Nibelungens Ring, det er en opera, jeg til gengæld aldrig nogensinde har set. Og det kræver også noget tid, fordi den er 15 timer lang. Ja, det er sådan en treaftens ting. Ja, lige præcis. Det er lavet op i tre. Fremføres over 3 dage, skrevet af Richard Wagner, som vi ikke skal dykke nærmere ind ned i nu, men som også er en historie for sig, antisemit, rigtig skiderik. Men har altså skrevet Nibelungens Ring, som er
ja, et af de største værker nogensinde. Du satte den på her i morgen, ikke? Jo, vi hørte Valkyrie-rittet i morges i bilen i BMW'en. Der tænkte jeg mere Vietnam, jeg tænkte Rhinen. Jamen, det gør man det, fordi det er fra Apocalypse Now, hvor Kilgore og de andre Vietnam-soldater flyver i deres helikopter, mens nu kommer der simpelthen et krydstogtskib, der hører musik. Det er Rhinsvaret på partybussen i København, der kommer forbi os nu. Ja, vi lader den køre. Ja. Rhinen, eller undskyld, Nibelungens Ring består af en opera, der består af fire operaer. Die Walküre, hvor altså Valkyrie-rittet er fra. Siegfried, Götter Dämmerung, og så den første, Das Rheingold. Ja. Rhinguldet. Og jeg har primært min viden om Nibelungens Ring fra en fantastisk DR-serie på lyd i 5 afsnit, som Christian Lett lavede i 2013. Mm-hmm. Hvor han gennemgår hele operaen og taler om musikken, taler om historien. Jeg er vild med historien i Nibelungens Ring, hvor de fortæller om guder og helte, og Wagner fortæller om guder og helte og skurke og savn og trolddom og svær og undergang. Det er en fantasy-historie. Mm-hmm. Og historien begynder med de tre rindøtre, som svømmer rundt i Rhinen og har det dejligt. Og der... Vil du sige noget? Nej, jeg vil bare sige med rindøtre og så videre. Og jeg kan på ingen måde være overrasket over, at den der partybus, der kommer forbi os nu, flager med det italienske flag. Nej, vel? Bella Italia, står der. Det hele det hænger simpelthen bare sammen i dag. Ja, altså hvor er det fantastisk. Der er ikke nogen dårligere timing, end at der kører sådan en sejler i en italiensk partybus på... det synes på jeg kan, altså jeg synes, det kan mere end det, at det er en anden partybus inde i København. Ja, det kan det helt sikkert. Ja. Men det matchet med Das Rheingold. Ej, det er rigtigt. Den er ikke sådan helt fantastisk. Ej, det er rigtigt. Så skulle de jo komme og sejle med symfoniorkester, der gav en fuld skrald. Ja, hold op, der er der mange mennesker på den færge. Ja, der er godt nok fest op, og de sidder, der er et diskotek nede på første salen dernede. Og... Ja. Wow. Nå. Ja. Det er et meget flot sted, eller meget flot. Der får se, at de har Gud hjælp mig også tændt for de kulørende lamper. Ja, men lige præcis. Det var det, jeg kunne se. Det var derfor, jeg kunne se, der var mange mennesker, der står og danser derinde også. Og sådan. Det var da helt skørt. Bella Italia. Ja, Bella Italia. Tror du, de skal... Hvor spiller Italien næste gang? Nej, de spiller ikke her i nabolaget i hvert fald. Det er Spanien, der spiller i deres gruppe. I morgen. Ja, de spiller i Düsseldorf, lige 15 km herfra, hvis jeg sådan skal vurdere, hvor flyene de letter fra. Ja. Kan vi også se en gang, hvem der lige kommer op over landskabet her. Og man kan også høre dem på optagelsen i øvrigt. Ja, men sådan er det, når man laver roadshow. Fuldstændig. Så kommer der sådan nogle ting med, og nu har I så også lige fået en gang Bella Italia partybus på Rhinen. Lad os vende tilbage til rindøtrene. Ja, lad os ende i det. Som de tre rindøtre i deres Rheingold svømmer rundt i Rhinen, har det dejligt. Og de vogter på Rhinguldet dernede, der ligger nede på flodens bund. Og Rhinguldet er vigtigt for dem, og vigtigt for verden. Rhinguldet holder ligesom verden i balance, som det ligger dernede på Rhinens bund. Okay. Dværgen Alberik kommer forbi. Og nu fortæller jeg jo så, jeg har ikke set operaen, så jeg ved ikke, hvordan det er, at den der dværg, om han ligger og svømmer rundt nede på Rhinen sammen med rindøtrene. Men i hvert fald, han kommer forbi, og han synes, de der rindøtre, de er da meget søde. Så han gør kur til dem, men de driller ham. De latterliggør ham, de lokker ham, og de afviser ham. Og han bliver sur. Og beslutter sig for, at han vil have fat i Rhinguldet. Alberik vil have fat i Rhinguldet. Og rindøtrene siger, ved du hvad, det tager du bare. Fordi man kan kun få fat i Rhinguldet, hvis man afsværger sig kærligheden. Og det tænker de, det er der ikke nogen, der vil kunne finde på. Det er for stort. Det er for stort et offer at gøre sig. Det gør Alberik. Okay. Han afsværger sig kærligheden til evig tid, og tager guldet, smider det om til en magtfuld ring. Lyder det som noget, vi har hørt før, eller rettere senere? Ja, man kan måske godt fornemme, hvor ham tolken havde lidt af sin inspiration fra. Helt vildt meget, faktisk. Og så har Alberik nu altså Rhinguldet i form af Nibelungens ring. Ja. Imens har guderne med Odin i spidsen fået bygget Valhalla. Og det har de fået to kæmper til at gøre. Fasolt og Fafner. Og de skal simpelthen have deres betaling i form af Freja. Hvad vil jeg? Men guderne opdager, at de kan ikke leve uden Freja. De har brug for hendes varme og lys til at opretholde deres egen energi og livsglæde. Hun er den nordiske kærlighed. Ja, præcis. Så de kan ikke undvære Freja, finder de ud af. Så de må betale med noget andet. Og hvad kan man betale med, som kæmperne vil tage imod, når de nu ikke skal have selveste Freja? De får fat i Alberics guldskrat, inklusive ringen.
Og så staber de guldet så højt, at Fafner og Farsholt ikke længere kan se Freja, fordi de er forelskede i hende, de begærer hende. Så de er nødt til ligesom at skjule Freja, før de vil acceptere noget andet. Ikke? Der er en ting, som Odin han gerne vil beholde for den der guldskat, og det er selvfølgelig ringen. Men de stabler guldet så højt op, at man ikke kan se Freja, bortset fra, at der er et lille hul. Og gennem det hul, så kan Farsholt se lyset fra Frejas øje. Og derfor er guderne nødt til at stoppe hullet med ringen. Er det ikke et fantastisk smukt visuelt billede? Jo, helt vildt. En ulykkelig forelsket, der kan se øjet på kvinden, han begærer gennem en skat af guld. Ja. Og så er der en masse ting, som ikke er ældet så godt med, at man handler med en kvinde, og at hun ikke er interesseret i den der store kæmpe der alligevel. Men sikkert et billede. Det er simpelthen derfor, jeg tror, det er der min fascination af Nibelungens ring starter. Med det billede der. Det kan jeg godt forstå. Af hullet i guldskatten. Ja. Og så Frejas lys på den anden side. Øje, der lyser på den anden side. Ja. Og sådan fortsætter Nibelungens ring altså i 15 timer. Så vi skal ikke genfortælle det hele. Det her var langt nok i forvejen. tre timer senere. Specielt fordi det blev afbrudt af partybåden. Super godt. Meget, meget fascinerende. Og specielt nu, når vi sidder her og tænker, gud ved, hvor dybt her er. Derude, hvor strømmen den er så voldsom. Gud ved, hvad der ligger nede på bunden. Ja. Også fordi, det er fascinerende at tænke på det der savn og den myte der, ikke? Og Richard Wagner, han knytter jo sin historie om guld og verden og selveste livet til rimen. Ja. Nu har vi snakket længe om rimen, men skal vi ikke også lige have historien om Hvidvalen? Jo, ja. Det synes jeg da. Fordi det er i 1966, og det er i Duisburg, hvor vi bor, ja. Hvor der er nogle skibere på en af de flodpramme, som vi lige har set. Ikke sikkert, det er de samme. Men nogle skibere på en flodpram, der simpelthen ser en hval svømme ud i Rhinen. Og de underretter myndighederne, og så bliver de testet for sprit, sejlads. Men de er ikke fulde. Den er god nok. Der svømmer en hvidval, også kendt som en beluga-val, rundt i Rhinen 300 km fra havet. Hvidvalen i den her tilfælde var blevet fanget over ved Kanadas østkyst, skulle til en zoo i England, stod på en container på dækket af et skib, som så bliver containeren bliver så skyllet over bord, og belugavalen skyller ud i den engelske kanal. Og derfra svømmer den så op ad Rhinen hundredvis af kilometer, vender om, fordi den kan jo ikke leve i Rhinen, vender, man vil meget gerne have den til at vende, og det lykkes så til sidst, hvorefter den vender om og svømmer ud mod havet, men lige før den når til den port, man har åbnet op for at den kan svømme ud i havet, så vender den om og svømmer tilbage op ad Rhinen. Når hele vejen til Bonn, okay. Som dengang var regeringshovedkvarter. Og da den hvide hval, som selvfølgelig bliver kaldt Moby Dick, når til Bonn, der er der en NATO-konference i gang. Mm-hmm. Og da hvalen kommer svømmende, så afbryder man en pressekonference, fordi journalister og politikere, de styrter ud for at se den her hval. Og så vender hvalen om, og tre dage senere, så svømmer den ud i Nordsøen, og så vidt vi ved, så lever den lykkeligt til sin dages ende. Nej, det er fantastisk. Hvidvalen, da man spottede den i Rhinen, var ikke hvid længere. Den havde mørke pletter på sig, den havde udslet, fordi reelt var Rhinen dengang en kloak. Og den der hvide hval, der skiftede farve, var så tydeligt et billede og et symbol for forureningen, at Moby Dick fik en del af æren for en række miljølove, der blev indført i Tyskland, også samme år faktisk. Og 30 år senere, i 1996, der blev Rhinen kåret til Europas reneste flod. Det er jo fremragende. Og det er jo så skønt, at det er den vej, det er gået. At vi har jo også snakket om det, når vi kører rundt hernede i Ruhrdistriktet, som jo er kendt for at være det her kulkraftværk i hele Europa. Det er egentlig meget pænt. Ja, har virkelig dejligt. Ja, og så kan vi godt en gang imellem se, at der står nogle ting op på nogle bakker, eller der er nogle huller og nogle steder, som måske lige er lidt tvivlsomme, ikke? Men generelt set, så er her bare smukt og grønt. Fodbolden til sidst. Ja, har vi noget fodbold også med Rhinen? Ja, der er ikke meget, men vi har jo allerede til den her turnering været på Rhein-Energiestadion i Köln, som godt nok er et sponsornavn, men alligevel, ikke? Jo, jo. Og vi har været på det gamle Rhein-Stadion i Düsseldorf, ja. Som ikke hedder Rhein-Stadion længere, men som engang var opkaldt efter Rhinen, der løber lige forbi. Ja. Jeg har engang set Victoria Köln spille i Köln. Victoria Köln har mottoet Mein Verein, Rechts von Rhein. Min forening, min klub til højre for Rhinen. Ah, ja. Og man, der er også en række af dem, som man kalder den Rheinischen Derbys, som er Leverkusen og Köln, Köln-Gladbach, Düsseldorf-Köln, Duisburg-Düsseldorf, Düsseldorf-Gladbach, på trods af, at Mönchengladbach faktisk ligger 20 km fra Rhinen. Men det regner stadigvæk med som de her, de Rheinischen Derby. Mm-hmm. Så i fodbolden, i sporten, der er Rhinen også en lokal markør, en måde at fortælle, hvor man kommer fra. Ja, det er der ikke noget at sige til.
at man er stolt af at komme fra bredden af det her. Så det er ligesom, jeg tror, det var mit foredrag om, om Rhinen. Ja, det, jeg synes, det var smukt, og ja. Jeg synes, vi kom dejligt vidt omkring, ja. Som vi godt kan lide at gøre jo. Det er jo nemlig det. Altså, vi har historien, vi har naturen, vi har kunsten, vi har fodbolden. Der er mange årsager til, at Rhinen er så fantastisk. Også at den faktisk bare er smuk. Nu er vi kørt op ad Rhinen, lidt ind i landet. Op ad Rhinen? Er det, det er som om, vi har været nede og ledet efter regnguld. Ja, det har vi dog ikke. En anden gang, en anden ja. Podcast, så tager vi, høretelefoner, eller så tager vi headset på, og så plomper vi i. Hvor har vi parkeret BMW'en nu? Jamen, den holder jo, som det passer sig for det her roadshow, den holder foran stadion. Ja. Og faktisk helt op ved siden af stadion, hvilket er meget usædvanligt i disse EM-tider, men det skyldes måske, at der absolut intet foregår inde på det her stadion lige nu. MS Fav Arena, også kendt som, hvad står der deroppe? Kan du læse det? Der står Schauinslandreisen Arena, ja, og så er der en sol. Det er vores lokale hjemmebane, ja. Vi er kommet foran her. Duisburgs meget imponerende hjemmebane, må vi også sige. Ja. Plads til 31.500, nyopført i forbindelse med 2004-sæsonen. Jeg ved ikke, om de drømte om måske at få et VM-plads. Det tror jeg ikke, det er det for få til. Men der gik ligesom bare byggemode i alle tyske klubber der i starten af 0'erne op til VM i 2006. Og nu står det her og ser rigtig, rigtig flot ud. Og vi må desværre afkræfte podcastens gode ven Morten Brun, som jo påstår, at der altid er en vej ind. Vi har været hele vejen rundt om, og der var ingen vej ind overhovedet. Ikke en legal vej. Man kunne jo godt have kravlet over hegn, men det er ikke der, vi er. Ej, du kunne have fået en hestesko, men ja. Så skulle du også have en hestesko den anden vej for at komme ud igen, for det var alligevel 2,5 meter høj port, vi skulle over der. Ja, vi har været hele vejen rundt om. Vi har været forbi, der ligger et museum hernede, der ligger en fanshop, hvor vi nok lige skal ind og kigge ind af de andre dage. Zebrashoppen. Der er nogle kontorer derovre. Der er et kontor helt ud til vinduet, som er meget ægte. Der står en blå og hvidstribet zebra i legetøjsfigur, og så står der en königspilsner, som den lokale Duisburg øl. Ja. Og så er det jo en del af en større sportspark. Duisburg Sportspark hedder det her. Omme på den anden side ligger der nogle store vandskisøer. Det tyske kanoforbund ligger heromme. Der ligger andre små specialforbund. Der er minigolfbane. Der er nogle tennisbaner. Der er virkelig sådan gang i det her. Der ligger et hostel over på den anden side, hvor jeg tænker sportsudøvere fra rundt omkring, der kommer til og skal, stå på vandski, har mulighed for at logere sig ind. Så der er virkelig det summer her af fodbold og sport. Der ligger også et udspringstårn om på den anden side af stadion. Uden noget bassin nedenunder. Ja, det var vi meget forundret over, hvad historien er bag det udspringstårn der. Jeg tror ikke, den er så meget markant anderledes, end en gang lå der et bassin der, og det er så blevet fyldt op, og så har man ikke fjernet udspringstårnet. Ja, det kan godt være, det er så nemt, men det er så udspringt, det var sådan 7 meter, man kunne hoppe ud fra, lige ned i nogle træer. Ja, det virker ikke behageligt nu, lad os sige det sådan, men med elevator til, så man ikke skal bruge kræfter på at tage hele vejen op ad trappen. Og meget sjovt med den vandskisø, for det er jo ikke sådan, der ligger en speedbåd ud og trækker folk rundt. Der er simpelthen sådan et stort hjul op i luften, og så er der sådan snore ned, og så kan man ellers blive trukket rundt i søen via det her hjul. Og det ser ud som om, det går ret hurtigt. Vi så i hvert fald en gut, der vi gik forbi, som tog den lige på maven. Ja. Og det ser ud som om, det gjorde en smule nas. Ja, og så ser det, synes jeg, meget morsomt ud, når den der snor med vandski håndtaget ligesom bare sådan plasker hen. Den plapper bare videre hen over vandoverfladen. Ja, der, ja, det ser meget morsomt ud. Ja, det gør det. Men et herligt sted, der står også en fin sådan figur af stadion indenfor. Ja. Ja, det kan vi jo godt lide. Sådan, ikke Lego, tror jeg. Nej. Mere noget, du spekulerer på, om det måske var noget mærkeligt eller et eller andet. Ja, ligesom Carl Hamilton synes, han så mærkeligt en landsby, ja. når han kørte langs Rhinen. Men super flot. Jeg har jo faktisk været her. Mm. Jeg har aldrig set fodbold her, men i 2006... der havde de italienske landshold, de havde simpelthen base her på stadion. Nu har vi fandt ud af, hvor de tog hen, når de skulle slappe af. Ja. Her, der var de, når de skulle arbejde. Mm. Og jeg har været til et pressemøde her på stadion, inde i en eller anden lounge, et eller andet sted derinde med udsigt over banen, kan jeg huske. Og det, jeg så allerbedst kan huske, det er jo noget af det, som man virkelig lægger mærke til ved de italienske landshold, når det er til slutrunde. De åbner altid en eller anden form for teltby, eller barakby, eller inde på stadion, by,
hvor de ligesom kan fremvise deres lands specialiteter. Og det sted hedder Casa Azzurri. Så hvis man en dag mangler en god kop kaffe og noget rigtig godt skinke, så kan man gå derind, og så kan man få det. Og det er fremragende, og så er det jo også sjovt, fordi det er jo... Altså, jeg tror, jeg har været i 2 eller 3 udgaver af Casa Azzurri. Og første gang, det var sådan lidt, jeg synes, jeg kender ham der sted fra. Hvem er det, det er? Anden gang, der havde jeg fundet ud af, at det var Paolo Rossi, der gik rundt og lavede stand-ups for Sky TV, Sky Italia eller sådan et eller andet. Det kan han jo så desværre ikke gøre længere. Han er jo desværre gået bort. Så italienske pressemøder også altid i studie. Der er mange af journalisterne, der synes, det er ok at have solbriller på ind til pressekonferencerne. Og deres spørgsmål, de er, hvis det er et kort spørgsmål, så er det 3 minutter. Og hvis han virkelig har noget på hjertet, så kan det godt gå en 5-6 minutter, før han ligesom når frem til det, han vil spørge om. Fordi der er så mange ting, han synes, han skal fortælle den person, der sidder oppe på podiet. Fordi nu har han virkelig fået taletid. Og det kan både være en bak, eller det kan være en bagkæde, eller det kan være et eller andet med, at han synes, at bussen kører den forkert vej til kampen. Eller, altså, det er virkelig et show i selv i scenesættelse at være til et italiensk pressemøde. Var du opmærksom på, at de spillede en kamp derinde også? En testkamp? Ikke, jeg kan huske, nej. Det er trods alt 18 år siden. Men det gjorde de mod MSV Duisburg. Og Italien vandt 5-1. Okay, ja. Og det har været i 2006, ja. Der har de ikke været så voldsomt gode. Der er de lige rykket ud af Bundesligaen. Fordi jeg har selvfølgelig forberedt en lille smule klubhistorie, nu vi sidder her. Så vi ligesom kan høre lidt om vores lokale klub. MSV Duisburg, eller MSV Duisburg, som man måske ville foretrække at sige, hvis man sådan var lidt tyskkyndig. MSV, hvad står det egentlig for? Det står for Meisterricher Spielverein 02 Duisburg, hedder klubben sådan med fulde navn, og det indikerer selvfølgelig, at klubben er stiftet i 1902. Og det her Meisterricher, hvad er det så for en størrelse? Det er simpelthen navnet på den forstad i Duisburg, hvor vi befinder os lige nu. Okay. Ja, den hedder Meisterrich her. Og det sjove er jo nogle gange sådan, hvis man går tilbage i gamle tabeller, og så kigger på sådan, hold det op, tænk, den klub var helt deroppe dengang, og hvad må der egentlig have sket med den klub? Hvis man ser den allerførste Bundesliga-stilling, Bundesligaen den starter jo i 1963, og man kigger holdene igennem, så kan man godt kende de fleste af dem, men der er et hold, hvor man siger, hvad i verden er det for et hold? Det har jeg aldrig hørt om før, men nu kan jeg godt regne ud, hvad det er for et hold, fordi det hold hedder Meisterrich. Det hed Duisburg-klubben før i tiden. Og egentlig var det lidt overraskende, at man kom med. Aachen, som ligger 75 km herfra, Alemannia Aachen, protesterede i hvert fald over, at Duisburg kom med i stedet for dem. De synes det var urimeligt. De synes de havde en bedre klub. Men Meisterrich/Duisburg levede op til forventningerne og leverede faktisk en rigtig, rigtig fin første sæson i den første Bundesliga overhovedet. Træneren han hed Rudi Gudendorf, og han købte simpelthen verdensmester. Han købte Helmut Rahn. Han tænkte, det her, vi skal have et eller andet specielt. Nu skal vi starte i Bundesligaen. Vi må have Helmut Rahn. Ikke en hvilken som helst verdensmester. Nej. Han er i fodboldens Hall of Fame her i Tyskland. Ja. Vi så ham, Markus og jeg så ham på Sportmuseet i går, og så har han jo afgjort en VM-finale. Ja, præcis. Og Rudi Gudendorf, han spillede et taktisk system, som mindede noget om den hollandske totalfodbold, og vagte en del opsigt på det her tidspunkt. Og det ender faktisk med, at man bliver nummer 2 i den allerførste Bundesliga-turnering nogensinde. 6 point efter Køln, som jo ligger en time syd herfor. Og man lukkede også færrest mål ind, det her Meisterrich-hold. Og i øvrigt så var Ruhr-området vældig godt kørende i den første Bundesliga, fordi Dortmund blev nummer 4, og Schalke blev nummer 8. Ja. Og det var så Apex Mountain for Meisterrich/Duisburg her. Det er simpelthen den bedste placering, de nogensinde har lavet i Bundesligaen. I 1966, der tabte de pokalfinalen til Bayern München, og så synes man åbenbart, at der skulle ske et eller andet, så man tog navneforandring til det, vi kender i dag som MSV Duisburg i 1967. I 1976, der tabte man pokalfinalen til Frankfurt, men placerede sig trods alt så godt i Bundesliga, at man kom ud og spille europæisk, spille UEFA Cup og tabte til Levski Sofia i anden runde. På det her tidspunkt, der spiller måske det største navn i Duisburg nogensinde for holdet, den store stjerne, Bernhard Dietz. Han er også anfører for de vesttyske europamestre fra 1980, men som vi hørte i går, så er det ikke noget, man sådan rigtig regner for noget i Tyskland. Man blev nummer 9 i 77, man blev nummer 6 i 78, og i 78-79 sæsonen, der går det rigtig godt i UEFA-koppen, som man har kvalificeret til igen. Man når helt frem til semifinalen, og så taber man til noget, der må være lidt af en ærgerrival i form af Borussia Mönchengladbach. Alligevel så var man tæt på at rykke ned. De der europæiske kampe, de trak for mange tænder ud. Og i 82 gik det galt, der rykkede man simpelthen ud for første gang.
Og i 86, der gik det helt galt. Der røg man ned i den tredje bedste række. Kom op igen i 89 og så videre. Men noterer som blandt andet, hvis man kigger sådan på, hvad Duisburg har vundet, så står der, at man jo faktisk vandt det tyske amatørmesterskab i 1987. Og det gjorde man over Bayern Münchens anden hold. En 4-1 finalesejr foran 10.000 tilskuere. Ikke her på stadion, men på det gamle stadion. Så, og ellers så bliver det bare engang elevatorklub efter det. Man rykker op i Bundesligaen igen i 91, ud igen med det samme, op igen i 93 under Ewald Lienen, den her tyske angriber, som jo desværre mest er kendt for at flåde sit lår op i en tackling. Men faktisk også var en stor spiller i Duisburg. Han spillede her i 5 sæsoner fra 87 til 92, 154 kampe, 23 mål, og blev så altså også cheftræner for dem, og ført, og var, havde stor succes. Duisburg fører Bundesligaen i februar 94, selvom de faktisk har minus i målscore. Nå. Det er ret skørt. Slutter som nummer 9 og rykker ned igen i 95 år. Så op og ned. Store navne på træner siden af Friedem Funkel har været her. Pierre Littbarski har været her. Og så rykker man op igen i 2005 på et nyt stadion. Og det er lidt sjovt, fordi der er faktisk en dansker med til den oprykning. Thomas Bælum, den gamle AB-forsvarer, han skifter til Duisburg i januar 2004, da han har kontraktudløb med AB. Lynge Jacobsen vil gerne give ham en ny kontrakt, men Bælum har lyst til at prøve noget nyt. Duisburg er en klub med store ambitioner, er ejet af en entreprenør, der hedder Walter Helmich, som er klar til at spytte en masse penge i, og der bliver købt en masse spillere, og det lykkes. Man rykker altså op i 2005, og man gør det på meriterende vis med en 1-0 udesejr på Waldstadion foran 37.000 tilskuere. På det tidspunkt, der var Frankfurt altså også nede at vende. Og Bælum fortalte mig, da jeg interviewede ham om det her til Tipsbladet for nogle år siden, at da de kom hjem igen, selvom det var midt om natten, jamen, så stod folk bare og tog imod dem og jublede og syntes, det var helt fantastisk, at man var kommet op. Og han spiller så den første sæson i Bundesligaen og har masser af store oplevelser. Men det, han sådan sagde, der slog mig, som jeg sådan kunne huske fra interviewet, det var det her med, at når man spiller i Duisburg, så er det som at spille i et rent fodboldmekka. For der var simpelthen 8 Bundesliga-klubber inden for en radius af 100 km. Og det er jo også den oplevelse, vi har haft her. Altså det summer virkelig af fodbold. Det gør det. I Ruhrområdet, det må man bare sige. Så Bælum var her. Han har ikke været den eneste dansker. Stig Tøfting var her i 1997 til 2000. Det kan jeg huske. Ja. Erik Bo Andersen fra 98 til 2000. Og så Bælum, altså fra 2004 til 2006. Angriberen Søren Larsen. Stor succes i foråret 10, hvor han er på lån fra Toulouse. Spiller 10 kampe og scorer 5 mål. Det kom for ham med til VM. Ja, det er rigtigt. Og så var der en ung OB-bak, der hed Morten Rasmussen, der kom hertil i 2002, blev hentet af Pierre Littbarski, men fik aldrig fat på holdet. Så der har været nogle danskere, og så fortæller Thomas Bælum også i interview om noget af det, som sådan Duisburg er mest kendt for i nyere tid, nemlig da de rykker op der i 5-6 sæsonen. Der har de en chef, der hedder Norbert Meyer, og så skal de spille lokalopgør mod Køln. Og det går ret vildt for sig undervejs, og til sidst så bliver Norbert Meyer så frustreret, at der er en kølspiller, der kommer lidt for tæt på ham i forbindelse med et indkast eller sådan noget, og de begynder sådan at stå og toppes. Jamen, hvad gør cheftræneren så? Han nikker simpelthen bare kølspilleren i en skalle. Det er et legendarisk viralt klip. Ja, også fordi han selv falder om, som om det er ham, der har fået skallen. Ja, præcis. Og det ser, når man ser det, jeg tænker sådan, at spilleren ser ud, som om han bliver overrasket over det, men også sådan godt ved, hvad man skal gøre i den situation. Han er sådan, hvad skete der lige der? Hov, jeg må hellere falde, ja. Og træneren falder også bagud. Og, ja, det er meget sådan tysk. Ja, det er helt galt. Også lidt sydeuropæisk, men meget tysk. Og det koster selvfølgelig Norbert Meyer jobbet, det kan de jo ikke bare lade passere. Og så kommer Jürgen Kohler til, faktisk, som cheftræner, men han blev aldrig nogen dygtig cheftræner, og han var heller ikke ret lang tid. Og igen, rykker op, rykker ned, rykker op, rykker ned, har økonomiske vanskeligheder, bliver tvangsnedrykket i 2013 og er faktisk tæt på at gå konkurs for 2 år siden. Og lige nu, altså der er det så dårligt, som det nogensinde har været for MSV Duisburg. Og det er jo vildt nok, når vi sidder her og kigger på det her fantastiske stadion, som det jo er, at herinde på den anden side af de her mure, Sebastian, der spiller simpelthen et hold, der spiller i Regional Liga Vest. Den fjerde bedste række i Tyskland. De rykkede ud af dritte liga i år. Det er jo vildt. Altså, der er parken i Danmark. Måske Brøndby Stadion på en god dag, der kan måle sig med det her stadion. Ja. Så efter, når sommerferien er slut, så kan de lokale tilhængere se frem til at skulle spille mod blandt andet Tyrk Sport Dortmund, Sportsfreunde Lotte. Det synes jeg lyder meget hyggeligt. Det er næsten Sport und Leute. Ja, det er det.
Og så er nogle andre hold også godt nok, som man måske kan få lidt ballade med. Fortuna Düsseldorf, FC Köln, Gladbach, Schalke, Paderborn. Og så er der faktisk også nogle andre store hold. Ikke helt så store som Duisburg, men Wuppertaler er hernede. Yrdingen, Brian Laudrups gamle klub. Fortuna Köln ligger også rodet rundt hernede i Regional Liga Vest. Og så selvfølgelig FC Gütersloh med legendariske onkel Serhat som cheftræner. Og det er ikke, fordi han er min onkel. Han hedder simpelthen onkel til fornavn. Så ja, det er trange kår for zebraerne. Det bliver de kaldt på grund af den stribede kamptrøje. De spiller i blåt og hvidt. Sådan nogle blå og hvide striber, der går på tværs af faktisk en ret fed kamptrøje. Og så for ligesom at sætte prikken over i det, så har de faktisk været rigtig gode på kvindefodbolden, som vi jo hørte i går, jo faktisk er en stor ting i Tyskland, og Bundesligaen har kørt i mange år, og landsholdet har været rigtig, rigtig stærkt. Men her, i den sæson, den er blevet afsluttet, der rykkede Duisburgs kvinder simpelthen også ud af Bundesligaen. Så selvom solen skinner, og stadion er smukt, så er det faktisk lidt trist for den her engang så stolte klub, som sluttede som nummer to i den allerførste Bundesliga. Og ja, for præcis 60 år siden. Ja, det er rigtigt, for præcis 60 år siden. Så det er sådan historien om, skal vi kalde den, vores lokale klub. Ja. Og vi har da tænkt os, at vi skal ned i klubshoppen, så det kan da ikke afvises, at man fremover vil kunne træffe os rundt omkring i en eller anden form for Duisburg-trøje eller cap eller et eller andet, som vi synes kunne være sjovt. Nej, men zebra på brystet. Ja, det kunne noget. Jamen, mange zebra her i øvrigt, ikke? Altså på klistermærker, ja. Og på graffiti og på logoer og rigtig mange zebraer. Ja, det er også et fedt klubnavn. Ja. Det er det. Og så er der lige et enkelt dansk touch til klubben også. Det er der. Udover de her danske, vi har snakket om, der har spillet der, men sådan i forhold, der er ikke et dansk touch til klubben, men et dansk touch til stadion. Ja. Hvad er det rigtigt at sige? Fordi der er jo blevet spillet en enkelt landskamp herinde på det her stadion. Ja. Så vidt jeg ved. Ja, der er også blevet spillet flere kvindelandskampe herinde, men herrene har spillet en enkelt landskamp herinde. Mm. Og det var i 2007, marts 2007, og modstanderen var Danmark. Det var Markus, der kunne huske den kamp. Ja, det er jo stærkt gået af Markus derovre. En venskabskamp, hvor Danmark var i gang med kvalifikationen til EM 2008. Det var tyskerne for den sags skyld også med Joachim Löw som træner. Til ære for Carsten Krog. Ja. Skal vi lige tage nogle startopstillinger? Det skal vi. Tyskland stiller op i en 4-4-2. Robert Inke på mål. En firepark kæde med Clemens Fritz, Alexander Martlung, Manuel Friedrich og Marcel Janssen. Så har de på midtbanen Robert Hilbert, Simon Rolfes, Piotr Trotschowski hedder han, og Thomas Hitzelsberger. Og så i angrebet Kevin Kurani og Jens Laudraff. Det var ikke noget store hold, men man reagerer selvfølgelig straks på Robert Inke i mål. Ja, det gør man. Og så en lille smule på Thomas Hitzelsberger ude på kanten, fordi han endte jo med ligesom at... Han nåede jo aldrig rigtig at arbejde sammen med Thomas Bælo, men Thomas Bælo var jo ligesom sportschef i OB, da det konsortium, som havde Thomas Hitzelsberger som en af frontfigurerne, købte sig ind i OB. Ja, men det her, det var et tysk B-hold. Og det var faktisk så meget et B-hold, at det tyske forbund endte med at give Morten Olsen en undskyldning, okay, for at de ikke stillede stærkere op. Det var ikke, hvad han var blevet lovet, da de arrangerede den træningskamp. Okay. Den danske startopstilling, Thomas Sørensen på mål, det er en 4-3-3 selvfølgelig, det er jo Morten Olsen. Brian Priske som højre bak, Michael Gravgaard, Daniel Akker i midterforsvaret, Lars Jakobsen på venstre bak, det der sat til at løse venstre bak-problematikken, som der var så meget snak om i de år der. Altid. Og det der midterforsvar med Michael Gravgaard, Daniel Akker, der var lige nogle måneder, hvor man tænkte, det der, det kan blive rigtig, rigtig godt. Der var lige sådan en periode, hvor det virkede som om, at Michael Gravgaard, han scorede hver kamp. Ja. Så en central midtbane med Christian Poulsen, Daniel Jensen og Jon Dahl Thomasson på den hængende offensive midtbane, eller hængende angriber, skråstreg offensive midtbane, og så et tremandsangreb med Dennis Rommedal som højre kant, selvfølgelig, Niklas Bentner som central angriber, 19 år gammel, og Thomas Kahlenberg som venstre kant. Okay, spændende. Ja, og så seks indskiftere, Jesper Christiansen kom ind i pausen som ny keeper, Rasmus Würtz kom ind, Leon Andreasen kom ind, Jesper Grønkær kom ind, Dennis Sørensen kom ind, og Simon Poulsen kom ind. Ja, det er godt med et par, ikke nordjyder jo, for de er jo fra Thisted og Skive, men alligevel lidt lille OB-touch på indskiftningerne. Det kan vi godt lide. Ja, og dommer var jo Howard Webb, okay, som ind. Og 10 minutter før tid, der er Jesper Grønkær, han bryder igennem ude i venstresiden, laver lige et par træk, klassiske Grønkær-træk, forbi sin bak, går til baglinjen, lægger den flat ind, hvor Niklas Benden har scoret sit tredje landskampsmål som 19-årig. Fedt. Og så vinder Danmark 1-0. I den kamp derinde. Fantastisk. Ja. Jamen, det er jo storslået, fordi altså et eller andet sted, så har vi jo
mere eller mindre bevidst kører sådan en slags italiensk tema ja. I dag, fordi når I lytter til den her podcast, så vil det jo være den store skæbnedag for Azzurri. De skal spille mod Kroatien, og de må ikke tabe, så kan de godt få problemer, specielt hvis Albanien også vinder over Spanien. Men lad os nu se, hvordan det går med det. Den kamp skal vi ind og se i øvrigt, Sebastian, i Düsseldorf. Så, men altså, selvom vi har kørt sådan et italiensk tema, så synes jeg at det er udmærket lige at få Niklas Bentner ind over os. Han har også både tysk og italiensk på hans fodbold-TV, så han passer ind alle steder, den gode Bentner. Fodbold er et simpelt spil. 22 mand jagter en bold, og til sidst vinder Ungarn. Ja. Og Tyskland udligner. Ja, sådan blev det. Hvordan har din Sankt Hans aften været, Thomas? Den har været anderledes. Der har ikke været antydning af bål. Til gengæld så har der været en stor skærm og et stort træ i Grusenbaum, hvor vi har siddet med de lokale nede foran Gleis 3. Og nu til synligheden en vuvuzela. Ja, også den har, det. Vi har ikke hørt den hele aften. Den er vi gået glip af. Men så kommer den nu, ja. Hvor vi tænder for optageren. Ja, men tyskerne du. Altså 1-1 mod Schweiz, så koger det bare ja, her i Rosenbaum. Så koger det ligesom den her lille forstad til Duisburg. I er med på gåtur. Det her det er vores tredje lokation i løbet af dagen. Fjerde, hvis vi tæller i det italienske spillerhotel med, hvor vi ikke optog dog. Men efter Rhinen, efter MSV Duisburg Stadion, så... Er I lige med på gåtur hjem til vores lejlighed? Det er et rigtig roadtrip. Vi har været hjemme på vores andet stamsted, hvis vi siger, at spillerhotellet også er et af dem. Stadthaus. Hvad var det, vi kaldte det? Hvad for et? Hotellet. Nu har jeg glemt, vi var på? Ja. Ja, det kan jeg ikke huske. Landhaus. Landhaus Milser. Ja. Ja. Vi har været nede på Dreikleis, simpelthen. Og set fodbold. Ja. Og set tyskerne. Og en meget anderledes oplevelse i forhold til, da vi var der for 9 dage siden. Helt anderledes. For 9 dage siden, der var det koldt udenfor. Det var vores første dag hernede. Og meget, meget varmt indenfor. Ja. Også med følelserne, som I husker, så var der nogen, der kom op og toppes ved bordene lige foran os. I dag har det været dejligt varmt, og folk har været meget afslappede og siddet ved borde udenfor og kigget op på den her storskærm og ikke været i koma eller ærgerelse over, at man var bagud. Men der blev selvfølgelig jublet behørt, ja, det var da Fulkrog han fik ja. Udlignet med et smukt hovedstød. Men igen, du ved ikke fadøl, der fløj gennem luften og stole op på storskærmen og tænke den der dur. Det var et begejstret udligning, og så spredte klapsalver faktisk også ved slutfløjt, da Tyskland tog førstepladsen i den her pulje. Ja, men vi bor i en meget rolig forstad. Ja, det må vi sige. Og skal vi lige sætte bord på Niklas Fulkrog? Altså det, ja, han er jo den nye Miroslav Klose. Ja. Altså det er en rigtig, rigtig god mand, der har siddende på bænken, og det er et rigtig, rigtig angribermål, som han laver der til allersidst. Og spørgsmålet er jo, om ikke at han kan begynde at overveje at gøre et eller andet med et bytte op foran, fordi Kai Havertz har jo ikke haft noget fremragende EM endnu. Nej, han scorede i åbningskampen. Ja, men det gjorde de fleste tyskere. Det kan man sige. Og han var i hvert fald meget, meget ineffektiv i dag, synes jeg. Ja. Og så kommer Fulkrog ind, og med det samme, så kommer der noget Ramazan. Det er selvfølgelig også, altså når du spiller med Musiala og Wirtz lige bagved, så har du ikke de der kanter, som også er gode at have, når Fulkrog er der. Så er det fint at have nogen, der kan ryge igennem, og så slå nogle gode bolde ind over. De har mange indlæg i dag. Ja. At de har rigtig mange indlæg, og de har mange døde bolde, de har mange frispark, altså frispark, hjørnespark, og til sidst så var der så en mand, der kunne hætte dem ind. Det, ja. Det bøvlede de noget med. De bøvlede med hovedstødene, synes jeg, de bøvlede med, også med afslutningen af det hele taget. Jeg synes ikke, de afsluttede særlig kønt i den her kamp, og så får kom Fulkrog ind. Havertz, du har snakket om Havertz i en hel sæson nu, så hvis jeg må sige en ting, ja. Så er det, at når det ikke går godt for ham spillemæssigt, så har han ikke sin aura, sin udstråling med sig. Han udstråler ikke vilje, og det ved jeg godt, det er noget pjat i forhold til... det er jo ikke noget med hans spillemæssige evner at gøre overhovedet. Han ser bare sådan lidt... Han ser ud, som om han går og gemmer sig lidt. Ja. Ikke nødvendigvis i de løb, han tager, og de dueller, han tager og sådan noget, men han ser sådan lidt... Han kan godt se lidt slukket ud, synes jeg.
Ja, men han kommer jo også ind i nogle perioder i kampene, hvor der ikke rigtig er noget, der lykkes for ham. Og det var sådan en kamp i dag, synes jeg. Og så er det jo klart, det er sikkert også ryger op i blikket af, om han godt kan mærke, at det her, det spiller ikke. Og Frankfurt stadion nede i skoven er helt fyldt. Mm. Og alle tyskere ønsker alt det bedste. Og så er det jo selvfølgelig enormt frustrerende, når man kan mærke, at det bare ikke kører. Ja. Og der kommer Fulkrug så ind med en fremskudt brystkasse og en stor tilstedeværelse på banen. Ja. Og det er også det, jeg tænker, som man vil gå efter, måske i 8-delsfinalen i Dortmund. Ja, eneste ulempe, det er jo, at han er god, men han er god at sætte ind for bænken også, Fulkrug. Ja. Og det var, altså det, jeg kaldte jo, da der mangler et kvarter, Tyskland får ikke udlignet det den her kamp. For jeg synes, tempoet var svagt. Jeg synes slet ikke, de formåede at lægge pres på Schweiz. Jeg synes, Schweiz formåede at slå til på omstillinger og dermed flytte bolden væk fra deres egen bane halvdel. De formåede endda faktisk så score, viste sig, at det blev så annulleret korrekt for offside. Men jeg kalder de for ikke udlignet. Ja. Og der er det jo perfekt at have sådan en mand som Fulkrug at sætte ind, fordi han rent faktisk bare kan tage et af de der indlæg og så hente den ind. Ja, det må man sige. Og så, altså tyskerne kom jo foran 1-0, den bliver så annulleret. Musiala laver frispark i det feltet, og med en meget mærkelig scoring, fordi altså Jan Sommer er jo, synes man jo ellers, er en sådan meget rutineret og stabil keeper, og så laver han et total koks. Mm. Det havde været et kæmpe drop, hvis den havde fået lov til at stå. Ja. Men han slap med skrækken, og så måtte Tyskland jo så presse på til sidst, uden som du siger, at blive sådan vildt farlig. Vi havde jo sådan tænkt, at det sidste kvarter, der kommer de, og der lægger de alt frem, hvad de har. Det kan godt være, de lagde det frem, men de kom ikke rigtig igennem til noget, fordi schweizerne stod så godt, som de gjorde, og var så gode til at spille sig ud. Ja, og fordi, som sagt, jeg synes aldrig, der kom tempo i kampen. Altså, Nej. Jeg synes generelt, det var en langsom kamp. Det havde måske også noget at gøre med, at begge hold lå så fint, som de gjorde, ikke? Sådan i puljen allerede på forhånd. Mm. Så der manglede måske en smule nerve, og det formåede tyskerne så ikke at bringe ind i kampen, da de for alvor havde brug for den. Jeg synes ikke, der var folk, der sprintede ud efter at tage bolden ved dødbolde. Altså sådan, nej, sådan nogle rigtigt. Ting der, som alligevel kan give et par procenter i sådan en fodboldkamp. Det er rigtigt. Ellers så, ja, det var en fin aften. Dejlig sommeraften hernede. Vi var nede og teste det andet pizzerier. Ja. Og de roste os for, hvor dygtige vi var til at tale tysk. Ja, det må sige noget om, at minimumsniveauet ikke er særlig stort af det, de hører af gæsterne i Grosenbaum. Altså, vi kan godt bestille mad, og når der står, hvad det er, man skal sige, så kan man også godt udtale det, så det lyder sådan lidt tysk. Ja. Men at begynde at konstruere sætninger af den slags. Jamen, det kan jeg også godt, men det er straks værre, hvis der så kommer en sætning, jeg skal svare på igen, og jeg skal til at konstruere en ny sætning, efter jeg først skal forstå, hvad det er, den sætning, jeg lige har fået smidt i hovedet, betyder. Ja, men det var meget fint, fordi altså, der stod nogle lyskasser uden for storskærmen her, ikke inde på storskærmens område, men så kunne vi sådan ligesom have vores mad på lyskasserne og følge med der, og så efter 20 minutter kunne vi så få lov til at komme inden for rammerne, men der var masser, der stod udenfor, og et par unge gutter i en elbil havde. Ups, hold da op. Der var vi lige ved at blive kørt ned faktisk af en Seat, en hold rød op, Seat. Man. Han gasser, raser simpelthen ind, men han bremsede og undskyldte. Ja. Hvad sådan skete det der? Jeg ved det ikke. Jeg tror simpelthen bare, at ikke han havde regnet med, at... ved du hvad, han parkerede faktisk bare bilen. Han skulle ikke engang ind. Det var bare en vanvittig parkering. Og jeg tror simpelthen, han var overrasket over, at komme ind på tværs. Nå, der kom okay. Så hurtigt. Der kom en på vejen, der kom så hurtigt. Jeg tror ikke, han har set ham. Så har vi også prøvet det i dag, Pønt. Ja, det har ellers været sådan en rolig dag. Ja, det har det godt nok. Men ja. Men ellers, ja. En hyggelig aften blandt folket i Grosenbaum, uden at... jeg tror, at der er nogen, der kommer lidt for sent på arbejde i morgen på grund af tømmermænd. Nej, det tror jeg ikke. Pladsen var rimelig hurtigt tom. Ja. Farvel til Skotland ved det EM. Også det, ja. Også det. Ja. Nu må vi så se, om det er, hvor mange skotske tilskuere, der tager med dem. Vi snakkede jo med Ian i Køln, og de havde billetter til. Var det en 8-delsfinal? Det er 8-delsfinalen på lørdag, den som andenpladsen i den her gruppe A skal spille. Så det er jo schweizernes anden kamp. Ja. Ja. Som Ian og Slingen kan tage over for at se. Men det er så i Berlin, så det er jo også en oplevelse. Ja. At komme en tur til Berlin. Ja. Og så må vi jo sige, at vi optager lige her umiddelbart efter kampene, så vi ved ikke, hvad der skete med Barnabas Varga. Det er ikke kommet noget frem om det nu i optagende stund, men grimt så det ud, og af en eller anden grund så
så påvirker det jo alligevel lige en 1% mere, når det rent faktisk er en, som vi har talt om i udsendelsen, ikke? Som man har nået at lige sætte sig ind i hans historie, og vi talte om det her med, at han er kommet ud af ingenting, og var en ordnet garagedørsåbner i Østrig, som ung, ikke? Og nu ser vi ham komme til Sydlandet slemt til skade. Ja, vi håber meget, at det ikke er så slemt, som det ser ud. Men ja, farvel til Skotland. Det er der jo ikke noget at sige til. De er jo stadigvæk aldrig gået videre fra en... er det fra slutrunden, der gik det hele taget, eller er det kun fra EM? Jeg tror faktisk, det er fra en slutrunde generelt. Jeg kan ikke mindes, at Skotland nogensinde har gået videre fra en gruppe. Nej. Og de, altså ret beset, så var det jo heller ikke et hold, der spillede til at gå videre på den måde. Men overhovedet altså, de lagde meget tryk på. Til sidst kunne vi se på din telefon, mens vi lige fulgte afslutningen af den anden kamp også, og havde også nogle muligheder. Og så sker det jo det, der sker, når man trykker alt frem, jamen så slår Ungarn en kontra og får scoret der med 15 sekunder tilbage af de her 10 minutter, der var lagt til. Mm. Og nu har de fået 3 point, så det kan være, at de kommer nok videre på en tredje plads, men det må så også være en af de træer, som andre hold gerne vil møde, fordi jeg synes da, at de er skuffet. Ja. De har skuffet i forhold til, hvad man kunne håbe på fra dem, uden at jeg sådan er dybt nede i Ungarns landsholdsfodbold, hvor det står hen lige nu. Nå nej, men vi skal jo sige, vi har jo ikke set samtlige ungarske landskampe de sidste par år, men de kom jo så efter en lang periode som ubesejret, og det var det års Tyrkiet, forstået på den måde, at det ligesom i 2021, der var mange, der nævnte som dark horse, som nogen, som kunne gøre noget. Ja. Så viste det sig, indtil videre har det faktisk været det års Tyrkiet, fordi de så heller ikke var særlig gode, men nu ligger de så til at have en mulighed for at gå videre i hvert fald. Ja, ja. Så sådan er konklusionen vel på en aften i Grotenbaum. Ja, og så mangler vi jo lige en ting. Vi kan ikke komme udenom det. Vi skal simpelthen have dagens selvmål. Ja. Og vi er nødt til at holde det internt igen. Ja. Fordi vi har jo ikke haft styr på geografien, Pynt. Det må vi bare sige. Ikke nok i hvert fald. Nej, det har vi fået at vide. Jeg prøver lige at læse op, og I må undskylde, hvis vi bliver kommet til at lyde lidt forpustet. Det er første gang, vi podcaster gående. Hej Mediano-team. Med interesse følger jeg jeres roadshow, og eftersom jeg er fra Køln, men bor i København, har jeg glædet mig over jeres vinkling på min hjemby. Domkirke, De Hellige Tre Konger, Ødikolonne, Gelsborg, Hanseby, Karneval og Korruption. Så mange spændende ting, herre og fru Danmark kan beriges med, så de ikke bare kan tro, det er et sted, man skal spise skinkesnitzel på vej til Italien. Hvilken forundring ramte mig, der jeg måtte høre, at man gang på gang refererer til Ruhrdistriktet? Spørgsmålstegn, udopstegn. Ja. Køln er centrum i Rheinland, fordi det sjovt nok ligger ved floden Rhin, og ikke ved floden Ruhr. Det svarer jo til, at man går Lyngby til en vestegnsklub. Det minder mig lidt om Andy Møller, da han blev spurgt til, hvilken klub han havde tænkt sig at skifte til i 1992, hvorefter han svarede Milano eller Madrid, bare det bliver Italien. Og med disse ord siddende i bilen med min danske familie til netop Køln, fortsat god roadtour med en masse spændende historier fra blandt andet Rheinland, med venlig hilsen Christian. Og Martin byder også ind. Tusind tak for et fedt roadshow. For en, der har boet mange år i Køln, gør det bare ondt i ørerne, når I flere gange har sagt, at Køln og Düsseldorf ligger i Ruhr. Det er en kæmpe faux pas, da de ligger i Rhinlandet, som er meget mere, meget, meget andet end Ruhr. Sig aldrig til en fra Rhinlandet, at de kommer fra Ruhr. Fortsat god fornøjelse. Ja, det må vi jo tage til os, og det er ligesom Duisburg og Duisburg. Ja. Vi bliver klogere undervejs, det her er og jo, det er jo også en del af et roadshow. I er jo med på vores opdagelse af Tyskland også. Ja. Vi er ikke eksperter i Tyskland. Det bliver vi heller ikke af de her tre-fire uger hernede, men forhåbentlig så lærer vi det lidt undervejs. Så nu har vi jo lært det. Så jeg tror, og så må jo rette mig, Christian og Martin, hvis jeg tager fejl, det vi kan sige nu i forhold til de byer, vi har været i, Ruhr, det er Duisburg, det er Dortmund, senere kommer vi til Gelsenkirchen, Rhinland, det er Köln og Düsseldorf. Men det er også svært, ikke? Fordi, altså vi går her i Duisburg, og der er 15 km ind til Düsseldorf. Ja. Så. Og Duisburg, det er Ruhr, så vidt jeg ved. Og der løber Rhinen altså lige herud. Ja. Ja. Så det er... Det er ikke nemt at have med at gøre. Og da vi snakker om Køln, der var jo også så meget, at det er det aller, aller sydligste område af Ruhr. Og vi ved jo, at en anden har skrevet til os og anbefalet os at tage ned og se et stort hul i jorden. Mm-hmm. Og det lyder som en joke, men det er bestemt noget, som vi har noteret, så det kunne være sjovt at se sådan en gammel kuludgravning, som er dernede, som er nede på Kølnkanten. Så det er jo ikke sådan, at de ikke har gjort de samme ting. Og så kan det godt være, at de har mere gang i vinstokken og sådan noget. Altså, det ved vi jo ikke noget om endnu, men det skal vi nok finde ud af. Vi kører dagens selvmål sammen med Snickers.
Snickers har som ambition at forvandle de små fejl, man laver, de små selvmål, til noget storslået. Og det må vi gøre nu og blive klogere på Ruhr og på Rhinlandet. Specielt når jeg nu kæfter så meget op som Rhinen, som jeg har gjort, om Rhinen, som jeg har gjort i dag. Send gerne jeres selvmål på roadshow@mediano.nu eller skriv det i det fastgjorte opslag, der ligger inde på Medianos Facebook-side. Det har Emil for eksempel gjort. Han har mailet til os. Og det lyder sådan her. Hej Sebastian, Thomas og Markus. Tak for et fremragende roadshow. Som en anden lytter tidligere beskrev, så er det virkelig fedt med et program, der i mindre grad fokuserer på det taktiske og højere grad på det kulturelle, mindre 3-4-3 og mere ukrainsk trippelhat. Sådan. Jeg har lavet et stort selvmål. Vi har en tradition i familien, hvor vi dyster en tipsturnering til slutrunder. Vi gætter resultatet af hver kamp gennem hele slutrunden, hvor kampens udfald, altså et kryds eller to, giver 2 point. Hvis de rigtige cifre bliver gættet, så får man yderligere 4 point. Det betyder, at man maksimalt kan få 6 point per kamp. Jeg har 2 små børn. Neil er født i december og er derfor for lille til gæt. Jens blev født i 21 midt i slutrunden. Han var derfor ikke med dengang. Han var også for lille i 22. Her i 24 er han helt tosset med fodbold. Ikke så meget, at han nyder at se Tjekkiet i Georgien, men tosset med at spille og heppe. Han kunne ikke koncentrere sig længe nok til at gætte alle slutrundens resultater, så vi slog beterninger i stedet. Alle resultater i gruppespil, samt europamester, sølvvinder, topscorer og dansk topscorer, blev gættet gennem et detaljeret terningssystem. Selvmålet er, at jeg i skrivende stund er ved at tabe til min søn. Jeg er slet ingen ekspert, men det er godt nok sløvt, at min internationale fodboldviden i denne omgang ikke er blevet slået af AI, men derimod af terninger. Dette skriv kan muligvis også bruges til at nedtone alt det, vi tror, vi ved, og i stedet rette fokus med at huske at nyde alt det usandsynlige, der potentielt kan ske og ofte sker. Det er simpelthen fantastisk. Der skal også lyde et stort shout-out til henholdsvis Thomas og Andreas, der fører vores 2 tipskonkurrencer. Igen tak for en fantastisk program og en fortsat god slutrunde. Venlig hilsen, Emil. Ja, det er der tung. Og der gør han jo lige præcis det rigtige, at han får vendt. Han får vendt et selvmål til noget positivt. Ja, det er sådan, det skal være. Det er dejligt at se. Vi er snart hjemme. Ja. Skal vi lige runde, hvad vores planer er i morgen? Det vil sige i dag, for jer, der hører det her. Ja, vi har jo ikke sådan store, detaljerede planer, andet end at vi begge to er akkrediteret til kampen nede i Rhinlandet, i Düsseldorf, mellem Albanien og Spanien, ja. Kl. 21. Så den bliver lidt sen. Og så har vi jo så en... Heldigvis kun et kvarters kørsel væk. Det er rigtigt. Og generelt, vi skal jo ikke klage over hverken en eller anden. Nej. Og vejret nu er vejret blevet godt, og så solen skinner over både Rhinlandet og Ruhr. Så det er så smukt, som det kan være. Vi glæder os til at se Spanien. Ja. Altså et hold, som vel har været et af EM's bedste rent spillemæssigt. Og jeg må sige, jeg er ingen kæft om det. Jeg har ikke set et minut af Spanien indtil videre. Nej, jeg tænker måske, at vi får nogle spanske reserver at se. Det kan sagtens tænkes. Og så skal vi se Albanien og deres tilskuere, som jo også har sat deres præg på slutrunden. Det kan være, at Spanien spiller med ham den 16-årige, de har med. Nå nej, han er ikke reserve, han starter på holdet. Ja, det er jo det. Ja, det er ret vanvittigt. Ja, det er det. Det er det. Så, Men jeg glæder mig til at se Spanien, jeg glæder mig til at se Spanien spille, og jeg glæder mig til at opleve albanernes fans, som jeg sådan, når jeg har snakket, tweetet om de tyrkiske fans, så er der mange, der har sagt, at de har haft samme oplevelse med de albanske fans. Så jeg tror, det er noget, man kan se frem til. Ja, men hvad vi får ud af det, og hvad der ellers dukker op, jamen vi må se, hvad vejen bringer. Du har lyttet til EM Roadshow. Det er bragt i samarbejde med Snickers og med BMW. Tak fordi du lyttede med til vores forpustede gåtur. Lad os se, om vi ikke kan finde noget andet at blive forpustet over i morgen. Tak fordi du valgte Mediano.